Yes, så er vi afsted igen. I dag er vi ude og fange gedder sammen med Jakob Lykke. Længe siden jeg har set ham. Jeg har ikke set ham siden nytår. Han er travlt jo. Men Jakob er specialist i at fange gedder. Så hvordan plejer du at gøre? Nej, jeg skulle bare lige sætte en trækkrog i ryggen og sådan lidt, Michael. På lidt levende arven? Ja. Så jeg kan se, at den har en skalle til at hænge der. Og så sådan en prop-opsætning her. Og så er det stopper egentlig... Stopper den her, hvor den her gummibut, den kan så flytte frem og tilbage. Sådan en lille line-stopper der. Ja, er derfor, ja. Det bliver fisk. Ja. Så det prøver vi. Så vi håber på gevinst. Nice kastet og så videre. Så er det bare at vente nu. Jeg har selvfølgelig en lille wobbler på, som vi kan fiske med i mellemtiden. Vi kan se, at proppen er herude. Den ligger derude i vand og er klar. Kongen, han laver lidt widescreen-fiskeri her. Han har så ikke haft held endnu. Det har jeg heller ikke. Han regner med, at han snart hiver et svin op. Han er jo fiskeriknægten, som vi alle ved. Men desværre ikke fanget noget endnu. Stadig proppen ude. Den ligger derude i vandet. Lykke, han er utilfreds. Det sker sgu ikke møg. Der er et læ her, hvor vi sidder. Vi sidder i sådan et lille indhak mellem to træer. Buskat. En fin sø. Førhen har vi sgu hivet nogle ordentlige bamser op på den sø her. Jeg er lidt stille i dag. Jeg ser ud i båden herude. Jeg sidder Lykkes far og Lykkes kæreste. De har heller ikke fanget noget nu. Så vi holder ud. Giver det et forsøg. Speditøren, han er utilfreds. Hans prop sidder fast i tang hele tiden. Skallen, den hopper bare ind i tang og gemmer sig. Lidt liv i nu. Ikke så meget. Ja. Lav kast. Giv den kinge. Ja. En kinge marker. Må du have ned en kinge? Det ved jeg ikke. Bare læg den i kant her. Der har været ingen tang der. Nice. Lille gulad. Den lugter, jeg ved ikke hvad den lugter af. Ost. Det er ikke særlig godt. Så den prøver vi lige. Så vil vi se om man kan kaste med den. Den er sgu lidt tung. Det kunne godt være en lidt større stang har været bedre til ham. Men han kan jo rimelig meget med stangen. Nå, jeg skal lige over og tjekke min prop heromme. Hvad fanden? Hvad fanden? Hvor gulderen? Hvor kører vi? Satan, kongen. Bliv op på græs og stille og roligt. Det er sgu da fint, kongen. Vi har den lidt tæt op på mig her. Den er sgu da flot. Lidt tæsk der. Så videre. Fange på kyllingen. Kyllingen, ja. Og så Michael, er det fint nok lige. Så kører vi, så der er endelig gevinst. Ja. Yeah. Så er vi kommet til Tusergård. 4 søer. 2 normal, en storfangersø og en børnesø. Og så er der også et åløb rundt om alle søerne, som man kan fiske i. Så det er nice nok. Og vi skal til at begynde her. Vi håber selvfølgelig på lidt fangst, så vi må se om det lykkes i dag. Yeah.
Nej, sjov. Fisk på præsten. Den er gul og lysrød. Fin fisk. Så er vi ligesom i gang. Perfekt, jo. Så er vi lige gået over i åen. Se om vi kan fange noget herovre. Jeg tager sådan gul og sort præsten gennemløber på 7 grams. Den står på broen. Fisker i tusså lige nu. Så giver lige en chance over, så går vi tilbage i søen. Storfangsøen ligger her om bagved. Så der bid igen på præsten. Hvid og sort. Så snakker vi. Nej. Nice, jo. Ja. Træk den op. Kan du ikke det? Jo. Sådan. Nummer 2. Endnu en gang på præsten. Den her sort-hvid. Manden er tilfreds. Fin størrelse. Har vi fisken. Fin fisk. Fin farver. Flot regnbue. Nummer 2. Så det er igen her i sø nummer 2. Vi har ellers været over i en storfangesøen. Og i sø nummer 1, hvor der ikke har været noget. Så gik vi tilbage her til sø nummer 2. Hvid igen. Og en masse kids derovre. De hiver op. Og vi føler os lidt snydt, men sådan er det jo. De skal have det sjovt. Så jeg havde lige en, der jagtede min helt inde ved kanten, som ikke gad at bide på. Og dagen skiftede lige til den sorte rød, eller sorte hvide præst. Og det gav så gevinst. Så det var fint.